Jeg vil starte med at fortælle lidt om vores brandskabe her. Det her det er det største brandskab, vi har på Hybenvang, og det snakker sammen med nogle andre brandskabe, som er i husene. Der er et i hvert hus. De er lidt mindre. Det her det er simpelthen moderskibet over dem alle. Det her brandskab, det taler sammen med de andre brandskabe, og så taler det sammen med sirenerne, altså brandsirenerne, der går i gang, hvis der er en brandalarm. Og så taler det selvfølgelig sammen med de detektorer, der sidder oppe i lofterne rundt omkring og måler, om der er røg, og om der er høj temperatur osv. Så når de går i gang, de her brandskabe med at hyle og gøre ved, så går der besked direkte til brandvæsenet, som så kommer heldigvis meget hurtigt her. Her der har vi vores detektorer, som der ser de ud. Det er dem, der registrerer, når der er et eller andet galt. Der kan både være nogle, der er optiske detektorer, som registrerer, når der er et eller andet visuelt foran dem, altså f.eks. røg. Det registrerer de, og så sætter de alarm i gang. Så er der nogle, der er termiske, som registrerer varme. Og så er der nogle, der er CO2-detektorer, som registrerer, når iltniveauet eller CO2-niveauet stiger, eller iltniveauet falder kraftigt. Så går alarmen i gang. Hvad skal du så som medarbejder gøre, når brandalarmen går i gang? Det er jo interessant. Oven på alle brandskabene i alle husene, der står en brand- og evakueringsinstruks. Og her der står lige nøjagtigt, hvad det er, du skal foretage dig, når alarmen går i gang. Og punkt 1, det er, at du skal gå hen til brandskabet i det hus, du befinder dig i. Lad os nu sige, at alarmen går i gang. Leg lige alarm, Ole. Sådan, tak for det. Det bimler og bamler. Men det gør det kun i det hus, hvor selve alarmen er aktiveret, altså hvor der rent faktisk er et eller andet, der aktiverer alarmen. I de andre huse, der vil du høre en svag hyletone, som lyder lidt ala, når opvaskemaskinen er færdig, kan man sige. Men uanset hvad, når du hører alarmen, du skal simpelthen følge vores brand- og evakueringsinstruks, og den står oven på alle skabene, Så går du simpelthen hen til det skab i det hus, hvor du befinder dig. Heroppe, der står et tal. Vi leger, der står for eksempel 026 og 003. Det betyder, at det er gruppe 026, der er aktiveret, og det er detektor nummer 003. Altså, vi går først hen og finder nummer tavle 026. Det er tavlen eller planen her. Så kan vi se, det er hus 3, det handler om. Så kan vi se også heroppe, der står 003, så vender vi den om og finder nummer 003 der. Så kan vi altså se, at det er den her lejlighed og den her detektor i det rum, der har aktiveret brandalarmen. Når du så har fået et overblik over, hvor det er, alarmen er gået i gang fra, så er det, du kan gå hen til stedet. Nu kigger du på den her brandevakuering igen. Så går vi hen til stedet, der har udløst brandalarmen. Hvis nu I er en gruppe af medarbejdere, så kan I lige fordele arbejdsopgaverne her. Men der skal være nogen, der sørger for at undersøge selvfølgelig, hvor branden er gået i gang. Kommer alarmen fra en lejlighed, så skal I straks hente nøglen til lejligheden. Og nøglerne til lejlighederne ligger i medicinrummet, i et nøgleskab inde i medicinrummet. Og hvis det er nødvendigt, så skal I låse jer ind. Det har borgerne givet lov til, hvis nøglerne hænger der. Og inden du går ind i en lejlighed, så er det lige, du rører på døren, om den er varm. For hvis døren er meget varm, så er der fuld knald på ilden inde i lejligheden, og så skal du ikke gå ind. Åbner du døren, så får du en brandbombe i hovedet. Så mærk på døren først. Ikke på håndtaget, for det vil være glødende varmt. Mærk på døren først. Er den meget varm, så venter du. Brandvæsenet er på vej. Heldigvis, de kommer lynhurtigt. Når nu I så har identificeret, hvad det er for en lejlighed, eventuelt branden kommer fra, eller hvor der alarmen er gået i gang i hvert fald, så går vi videre til næste punkt. Så åbner man, hvis man kan åbne døren, så vurderer I situationen. Og er der noget, I kan gøre? Altså er der et eller andet, du kan vurdere, at det kan du godt slukke et eller andet stearinlys, eller lægge et brandtæppe hen over en gryde, eller hvad det nu kunne være, eller få en beboer ud, så er det det, du gør. Så kan I gøre noget, så skal I gøre det. Kan I ikke gøre det, så pas for Guds skyld på jer selv.
Der er brandslukningsudstyr i husenes køkken og i husenes stue. Det kan vi vise senere. Og hvis det brænder mere, end du kan gøre noget ved, eller du selv kommer i fare, så lukker du døren til lejligheden for at begrænse ilden, og så afventer du, at brandvæsenet kommer. Så tager de over. Og hvis det er muligt, hvis I er flere, så er der en medarbejder, der går ud og tager imod brandvæsenet og fortæller dem, hvor det er, så det hurtigt kan komme hen til det rigtige sted. Næste punkt på brand- og evakueringsplanen, det er selve evakueringspunktet. Når brandalarmen går i gang, så er alle beboere instrueret om, at de skal gå ud af deres lejligheder. Altså alle beboere i det pågældende hus. Gå ud af deres lejligheder og ud til evakueringsstedet, når alarmen lyder. Og evakueringsstedet, det er containerne ved det respektive hus. Altså at de går ud til skraldespandene faktisk der og samles derude. Og igen, hvis det er muligt, er der en medarbejder, der går ud til evakueringsstedet og holder øje med, om borgerne er der. Inde i brandskabene her, nu er det ikke det her skab, men i brandskabene i husene, så her i lågen, der sidder der en evakueringsliste, hvor alle borgernes navne står på, og der ligger en kuglepen eller en skrive eller andet. Og det tager en medarbejder med om muligt og stiller sig ud til evakueringsstedet og venter på, at borgerne kommer ud. Borgerne skal ikke gå ind i huset, i stuen, i fælleslokalerne og så ud af hoveddøren. De skal simpelthen gå ud af deres havedør hurtigst muligt, simpelthen forlade huset og så gå ud til containerne, hvor I så mødes. Når brandvæsenet kommer, så kan de se, for det første kan de se ude på husen, der er der simpelthen en lampe, der lyser på det hus, hvor alarmen er gået i gang. Så brandvæsenet kan se det, hvis I ikke har mulighed for at gå ud og tage imod dem, hvis de nu kun er 1 eller 2 på arbejde om natten for eksempel eller noget, ikke? Men hvis I har mulighed for det, så gå ud og tage imod dem. Og det brandvæsenet så typisk gerne vil vide, det er, hvor brænder det, og er alle ude? Det er et sindssygt vigtigt spørgsmål. Og så I kan hjælpe dem med at fortælle, hvor brænder det, hvis I ved det, og er alle ude, hvis I ved det. Men for guds skyld, hvis I ikke ved det, så sig det. Det ved jeg ikke, for ellers så kommer I til at forvirre billedet, mere end godt er. Ja. Brandvæsenet kommer ret hurtigt her, heldigvis. De kommer så hurtigt, så man stort set ikke kan nå at afmelde dem. Og det er jo en tryghed at vide det. Så I skal koncentrere jer om, er der et eller andet akut, I kan foretage jer, så skal I selvfølgelig gøre det, hvis I kan begrænse skaderne, men uden at udsætte jer selv for fare. Og hvis der er en borger inde i den lejlighed, hvor der eventuelt er ild i, som af en eller anden grund ikke vil flytte sig ud, eller ikke kan flytte sig ud af en eller anden grund, så skal I ikke udsætte jer selv for fare for det. Det lyder barsk, det er jeg med på, men I skal simpelthen afvente, altså gå ud af lejligheden, lukke døren og afvente, at brandvæsenet kommer, og så hjælper de borgeren ud, fordi det har de nogle midler til at kunne gøre. Og de har beskyttelsesudstyr osv., det har I ikke. Så det er vigtigt at pointere. Men det I kan klare, det skal I selvfølgelig gøre. Og koncentrere jer om den lejlighed, det handler om, borgerne skal forlade, de andre borgere skal forlade deres egne lejligheder. Det er deres ansvar, så I kan koncentrere jer om at begrænse skaderne, hvis der er noget. Når brandvæsenet så er kommet, så finder de jo selvfølgelig ud af, om der overhovedet er en brand eller ej, om der er sikkert og så videre. Og når de så har klaret det, og ligesom har sagt, nu er det farlige overstået, så er det så, at vi går videre til bagsiden af listen her. Her der står så nogle punkter, som er vigtige til efter, at brandfaren er overstået. Når alarmen bimler og bamler, og der er fart på, og folk render rundt og kan ikke finde ud af, hvad der foregår og sådan noget, så er det svært at tænke klart. Og der er der altså nogle ting, I kan gøre for at gøre det nemmere, og så er der nogle ting, I ikke må gøre for at gøre det nemmere. Skabene hyler, og sirenen går. Det man kan gøre, når man står ved et skab, og man er prøvet at finde ud af, hvad der foregår, det er, man må gerne tage nøglen ud her, og tænde fra skabet. Hvis det ikke allerede i form er i gang. Sådan der. Så starter displayet heroppe. Men det I godt må, det er at afstille summer. Den lyd her, den her knap må man godt, så holder hyletonen fra skabet op. Og det kan i hvert fald tage en stressfaktor væk, kan man sige, når man står og prøver at finde ud af, hvad der foregår. Så afstil summer må man gerne trykke på, så holder det enkelte skab op med at summe. Det man aldrig må, det er at trykke på tilbagestil, fordi det nulstiller simpelthen alt, hvad der foregår, så kan brandvæsenet ikke se, hvad der er foregået bagefter. Efter aftale må man gerne
tryk på afstil lydgiver. Men det, der så sker, når man trykker på den, det er, at brandalarmen på hele matriklen holder op med at bimle og bamle. Med det resultat, at folk, altså beboere og medarbejdere, jo så tænker, nå, så var der ikke alarm mere, så går vi ind i lejligheden igen. Og det er ikke sikkert, at det er rigtigt. Det er brandvæsenet, der skal sige, om det er okay at afstille lydgiver og trykke på den røde knap. Men nogle gange kan det være rart, fordi det er jo en stressende ting, at det kører, ikke? Så husk det, at det skal ske efter aftale med brandvæsenet. Yes. Som jeg lige har sagt også her, og det står så her på bagsiden af brand- og evakueringsplanen her, der står så, at når brandvæsenet har vurderet det, og der ikke er brug for alarm længere, så må du godt afstille lyden. Det kan også være, at de gør det. Og det har jeg lige vist, hvordan man gør. Og derefter så kommer der et meget vigtigt punkt, og det er, at alarmen skal føres ind i journalen. Det er simpelthen for, at alle, både den, der er brandansvarlig og brandvæsenet og forskellige teknikere, der kommer og skal ordne skabene og sådan noget, de skal simpelthen kunne se, hvad der er foregået omkring brandalarmen. Og derfor så er der herinde, og det er kun herinde i moderskibet i administrationsbygningen, der er sådan en her, der har vi en journal. Den er lige præcis her. Nå, ordentlig mobbedreng her. Der er journalen. Og det er jer som medarbejdere, der skal være sikre på, at der bliver skrevet i den her. Det skal alle gøre. Altså ikke alle skal skrive i den, men alle skal tage ansvar for at sørge for, at der er blevet skrevet i den her. Det her om bag i, der er sådan en liste over, hvad det er, der er foregået. Man skriver dato, man skriver, hvad er det, der er sket, er det en alarm, var det en fejl, var det et eftersyn, hvad ved jeg. Og så skriver man, hvad er det for nogle brandtryk og detektorer, der har været aktiveret. Det står også her numrene på det der. Og hvad var det, der skete? Var der ild i en gryde, eller var det nogen, der tog et meget langt bad, eller var der en håndværker, der fik lavet en masse støv, eller hvad ved jeg? Og hvad gjorde vi eventuelt for at få det afhjulpet? Og så skriver I under, hvem der gjorde det. Og det er for, at man sådan bagefter kan gå til, hvis der nu er nogle spørgsmål, hvad var det lige, der skete? Ikke? Så man kan se, hvad er det for en medarbejder, der har skrevet i det. Det kan også være brandvæsenet, det kan også være teknikeren, hvad det nu er, der skriver i den her. Men I har som medarbejder, når der har været alarm, ansvar for at huske, at der er nogen, der får skrevet i den her, som lige sikrer det. Så husk det nu. Skriv i journalen. Yes. Okay. Når I så har skrevet i journalen, så går I herover til evakueringsplanen igen. Så skal det displayet tilbagestilles. Og det er noget, man aftaler med brandvæsenet, om de gør, eller om det er os, der gør det. Men det er typisk dem, der gør det, vil jeg sige. Husk nu, brandvæsenet skal sige god for det først. Fordi at de skal have undersøgt, hvad det er. Og der kan man se, der er vi over i den grønne knap herover i midten, hvor der står tilbagestil. Og det er altså, jeg plejer simpelthen at vælge at sige til brandvæsenet, I gør det. Fordi så er jeg sikker på, at man ikke gør noget forkert. Så det er i hvert fald en mulighed at gøre det på den måde. Det næste er så, at hvis der rent faktisk har været en brand, og det ikke bare var en fejl, så skal lederen kontaktes på sms eller telefon, alt efter hvor alvorligt de synes det er. Nej, det vil være en telefon selvfølgelig, hvis der har været brand herude, ikke? Ja. Og så kigger I lige her på brand- og evakueringsplanen igen. Det I skal vide, hvor er brand- og evakueringsinstruksen? Og det laver jeg lige en plot-spoiler for nu. De står oven på alle brandskabene ude i husene. Det er dem her. Det er brand- og evakueringsinstruksen, ikke? Hvor er evakueringsstederne? Plot-spoiler igen. Det er ude ved alle containerne ude foran alle husene. Hvad skal du og dine kolleger gøre i tilfælde af brand? I skal sørge for at gå til brandskabet, finde ud af, hvor der er brand, hente eventuelt nøgler, og så afsted ned og se, om I kan afhjælpe branden, hvis der er brand, eller finde ud af, hvad der er sket. Og så skal I, hvis der er mulighed for det, nogen går ud og tager imod brandvæsenet, og nogen tager evakueringsplanerne og går ud og holder øje med, at alle beboerne er kommet ud. Hvordan læser du tavlerne i brandskabet? Det håber jeg, at du har styr på nu, og hvis du ikke har, så må du endelig gerne en eller anden dag, hvor du har en lille smule tid, så gå hen til det brandskab eller i en af husene eller hernede, og lige kig på planerne, fordi de kan godt være lidt svære at få overblik over og finde ud af, hvordan det er, de hænger sammen. Noget af det, du også skal vide, er, hvor er medicinrummet, hvor nøgleskabet med borgernes nøgler er henne. Det skal du vide. Hvis du ikke ved det i forvejen, så spørg en anden medarbejder, som kan vise dig det, for det er i hvert fald vigtigt. Det er hernede i administrationsbygningen, kan jeg så lige afsløre. Hvor er evakueringslisterne? De står i skabene i husene, altså brandskabene i husene, der står de inde i lågerne. Der er evakueringslisterne der.
Hvad og hvor er tavleskabene? Det tænker jeg, at du er klar over nu. Men tavleskabene, det er altså de her, som jeg kalder brandskabene, hvor brandtavlerne er inde i. Og så hvad og hvor er journalmappen? Den står inde i lågen på moderskibet her. Og det er der rapporten er, hvor vi skal skrive hver eneste gang, der har været foregået et eller andet omkring vores brandalarmsystem. Godt. Det er vigtigt, at du som medarbejder kender svarene på de her spørgsmål. Og du kan sagtens få instruktion fra den, der er brandansvarlig i huset, men du kan jo så også undervejs bruge den her video til at ligesom, få genopfrisket lidt, hvad du har brug for omkring det her. For det er super vigtigt at være godt klædt på til, hvad der sker, og have forberedt dig ordentligt på det. For når først alarmen bimler og bamler, så er det svært at tænke klart. Så der skal du helst være rimelig tydelig med, hvad du skal. Så god fornøjelse med det. Ja. Sådan her ser skabene ud i husene. I alle 3 huse ser de sådan her ud. Ovenpå står brand- og evakueringsplanen. Det skulle det meget gerne. Så er der en lampe her, som man kan se, hvis det er mørkt om aftenen eller hvad det er, så man kan se, hvad der foregår. Og så herinde i lågen, der står brandtavlerne, ligesom i det store skab. Og så her i lågen står evakueringslisterne, som er super vigtige at få styr. Godt. Det var brandtavlerne. Yes. Nu står vi her i fællesstuen i et af husene, og der har vi så brandslangen, der hænger her. Vi vil vise jer noget brandslukningsudstyr, som er. Og inde i skabet her, man må gerne åbne det her, det kan sagtens, det er ikke låst eller noget som helst. Her er så brandslangen, der hænger her. Og hvis man skal bruge den brandslange, hvis der er en eller anden, der brænder, som rent faktisk kunne slukkes med vand, så tænd lige her først, og så hive slangen ud og bruge den der, hvor den skal bruges. Og så tænder man så her for enden, for det er så ærgerligt at stå ude på der, hvor det brænder, og så skal man rende tilbage til brandskabet for at tænde for vandet. Så det skal man lige huske. Yes. Og så er vi i køkkenet i en af husene, og det er her, at brandtæppet hænger. Altså her har vi køkkenet, og her har vi brandtæppet. Og brandtæpperne, de skal jo bruges, når der er et eller andet væske, der brænder. Altså hvis der fx er noget olie i en gryde, der er brudt i brand, så henter man brandtæppet og smider det ud over gryden, så ilden bliver kvalt. I stedet for, man må ikke bruge vand, for hvis man gør det, så risikerer man simpelthen, at det eksploderer lige op i hovedet på en. Det gælder også for f.eks. fyrfadslys, som jo også er flydende væske, når de først er varme. Hvis der går ild i et fyrfadslys, det kan der godt gøre, altså på en ikke hensigtsmæssig måde, hvor der er alt for meget ild i, så skal man også bruge et brandtæppe eller en skål eller et eller andet, man lægger henover, så man kvæler ilden. Så her er brandtæppet, det er også vigtigt for jer at vide. Ja. Siden sidst har vi fået en opdatering af udstyret her på Hybenvang. Inde i alle brandslangenskabene, der har vi fået sådan en fætter her, en spraydåse, som kan bruges til brandslukning. Og den kan bruges til både faste stoffer og væske og frityre og elektriske installationer og personer. Så det vil betyde, at den kan bruges til det hele. Og den ser sådan her ud. Så gå ud i skabene, i alle brandslangeskabene i husene, for der står den, og lige orienterer jer om, at de står der, så I er forberedt på at bruge den.